Landsbyen Bunbury i det nordlige Bangladesh. En flok mennesker har samlet sig omkring en sundhedsarbejder. Emnet er spedalskhed. En alvorlig og udbredt sygdom i området. Det er Danish Bangladesh Leprosy Mission, som står for dette opsøgende oplysningsarbejde i landsbyerne. Interessen er stor. De fleste har hørt om sygdommen, men fordommen og myterne er svære at komme til livs. Sundhedsarbejderen forklarer om symptomer og behandling. Følelsesløse hvide pletter eller områder på huden kan være det første tegn på spedalskhed. En bacille, som mest angriber nerverne til hænder, fødder og øjne. Prodip er en af de mange, der denne dag bliver henvist til missionens hospital i Nilphamari. Sundhedsarbejderen, eller paramedicineren, som han ofte kaldes, forklarer, hvordan behandling med antibiotika kan kurere sygdommen fuldstændigt. Hvis behandlingen startes tidligt, kan man undgå synlige men. Prodip ankommer til hospitalet, som drives af Dansk Santal Mission. Regeringen i Bangladesh overdrog i 1977 bygningerne til projektet, og siden er der blevet udvidet og bygget om. Der er også oprettet mange nye klinikker rundt omkring i området. I alt er der 42 sådanne klinikker. Pengene til at drive projektet for kommer fra Danida, og Dansk Santal Mission sender missionærer ud til projektet. I øjeblikket er der ca. 3.000 patienter i behandling, men de færreste har som Prodip brug for at blive behandlet på hospitalet. Langt de fleste får deres behandling i klinikkerne. চোখ বন্ধ করবেন হ্যাঁ শুনেন চোখ বন্ধ করে আপনি দেখাবেন কোন জায়গায় লাগে প্রথম আপনি দেখান Efter en visitering kommer patienten til undersøgelse hos lægen. ওই হাতের আঙ্গুলে দেখাবেন হ্যাঁ এখন এরকম চোখ বন্ধ করে দেখাবেন হ্যাঁ হাতের একটা আঙ্গুল দিয়ে Der kan være mange grunde til Prodips hvide pletter på huden. I dette tilfælde indikerer lægens blindtest ikke helt overbevisende, at Prodip er blevet smittet. Derfor skal der nu tages nogle hudprøver i laboratoriet. I de senere år har hospitalets træningscenter videreuddannet en del af sundhedsarbejderne, så de nu er i stand til at foretage hudprøver i landsbyklinikkerne. Mikroskopien viser tydeligt spedalskhedsbacillen. De små rødligt farvede stave, som ses i prøven. Inden vi fortsætter med historien om Prodips videre skæbne, skal vi høre lidt om hospitalets historie og fremtid. Projektleder Jens Møller Petersen fortæller. Da Dansk Santal Mission i 1977 begyndte arbejdet blandt de spedalske her i den nordlige del af Bangladesh, der var der ikke ret mange, der forestillede sig, hvor stort et problem spedalskhed var her. Nu 15 år senere, efter vi er kommet til at kende vores område, der ved vi mere om, hvor mange spedalske der er, og hvor stort problemet er. Eksperter regner med, at der kan være helt op imod 100.000 spedalske i et område, der dækker, der er på størrelse med Fyn, og som bebos af 5-6 millioner mennesker. DBLM har i de 15 år fået registreret eller kontakt med, kan man sige, med 15.000 af de 100.000 spedalske, som vi regner med er her. Og de 7.000 af dem er færdigbehandlet. Det vil sige, at de har afsluttet medicinsk behandling, og de er erklæret for raske. Raske forstået på den måde, at de ikke smitter mere, men der kan naturligvis være deformiteter, hænder og fødder, der er ødelagt. Og de kommende år vil vi få mange flere patienter færdigbehandlet på grund af de nye mediciner, som vi har fået stillet til rådighed. Det betyder, at de patienter, vi har registreret, meget hurtigt i løbet af kort tid vil blive færdigbehandlet. Så hvis der skal være noget for DBLM at lave i fremtiden, så gælder det om, at vi kommer ud i vores område og får fundet resten af de mange patienter, som vi tror er derude. Og til det arbejde bruger vi vores paramediciner,
ansatte, som har fået en grunduddannelse i spedalske, og som ved, hvordan man behandler de spedalske, de skal ud i områderne og finde patienterne. Patienterne kommer ikke frivilligt, det ved vi. Projektet regner med at skal bruge 50 nye paramedicinere over de kommende 5 år. Og dem uddanner vi selv. Projektet har altid uddannet sine egne paramedicinere, men ikke i den målestok, som vi nu får brug for. Og til det brug har vi bygget et nyt træningscenter. Og træningscenteret er lagt placeret i forbindelse med vores hospital, sådan at vi bevarer kontakten imellem vores staff og patienterne. På træningscenteret uddanner vi yderligere fysioterapeuter. Vi regner også med at kan hente ansatte ind til genopfriskningskurser. I forvejen læges hospitalet af en bengalsk læge, og det er nu meningen, at i den nærmeste fremtid skal det administrative ansvar for hele projektet overdrages på lokale hænder. I have joined here last November, and I have joined as administrator and finance director. And in near future, I am going to take over the search for Mr. Ernst as chief financial administrator and other administrative jobs. In near future, with our these all resources, we are going to bring our activities near to the people with the with their walking distance, so that the people can come easily to clinics and we can success our control program. And I hope that in the near future, we also will be able to open clinics within 5 kilometers of the four districts. It is our defined project area, that is Rangpur, Panchgaur, Thakurgaon, Nilphamari. And we have female workers now, but this time we have no so much. In future, we are trying to make our field workers or survey workers equal, 50-50, female and males. So I am sure that if we can conduct the activities like these days, then it will be possible on our part to control it as our funding agency and our leading agency, the central mission, is expecting that the disease will be controlled. And it is my assurance to the people of this area that that we shall serve, our peoples are ready to serve the leprosy sufferers very courageously and willingly and very sincerely. Arjun, what are you doing? Tilbage til Prodip, som nu er i gang med en 2-årig medicinsk behandling på hospitalet. På grund af fordomme, angst og uvidenhed har spedalskhedspatienter ofte det problem, at de bliver udstødt eller undgået af deres egen familie. I disse tilfælde er samværet med andre patienter en stor støtte. Hospitalet har uddannelsestilbud til patienterne. Prodip, som ikke havde noget arbejde før han kom til hospitalet, er nu i gang med en uddannelse til cykelmekaniker. Det giver større muligheder for at vende tilbage til landsbyen efter endt behandling. Skoværkstedet er et af de centrale værksteder på hospitalet. Her produceres fodtøj og proteser til de mange nye patienter. De specielle sandaler skal beskytte fødderne imod søm, glasskår og andre skarpe genstande. De kan trænge op i foden og give grimme sår, der kan blive betændte, uden at den spedalske opdager det. En spedalsk har tit ingen følelse i fødderne, og hvis de ikke opdager sår i tide, kan betændelsen ødelægge foden helt.
লাগে দিতে দিয়ে দিলাম তখন তুমি যেতে পারো হ্যাঁ ঠিক আছে আমি যাই Om morgenen efter medicinudleveringen åbner fysioterapien. Prodip har problemer med øjets lukkemuskel. Musklen skal trænes hver dag, så Prodip bliver i stand til at kunne lukke øjet helt. Er det bundet øjene? Det er et hårdt og langvarigt arbejde at genoptræne ødelagte muskler igen. Hospitalets kostskole rummer omkring 30 børn. Kun de færreste af børnene er spedalske. De fleste har derimod spedalske forældre. Også de voksne får mulighed for at lære at læse og skrive. Hver eftermiddag er der tilbud om undervisning. Alle, der har lyst, kan deltage. Og der er brug for det. I Bangladesh kan omkring 80% af befolkningen hverken læse eller skrive. Socialrådgiveren er en vigtig person, når patienterne er klar til at blive udskrevet. Han forsøger at lette overgangen til den almindelige hverdag i landsbyen. Resocialiseringen er næsten lige så vigtig som selve behandlingen. Socialrådgiveren informerer landsbyens beboere om spedalskhed. Den tidligere patient udgør ikke en smittefare, og det er vigtigt for resocialiseringen, at landsbyen forstår dette. Hvordan vil udsigterne for Prodip være i fremtiden? Uddannelsen til cykelmekaniker vil sandsynligvis blive afgørende for hans resocialisering. Prodip mener, at selvom det ikke bliver nemt, har han gode muligheder for at vende tilbage til en normal tilværelse. Han har sammen med socialrådgiveren besøgt sin landsby flere gange. Hans uddannelse giver ham mulighed for at forsørge sig selv. Han bliver helt rask, og ingen vil kunne se, at han engang har været spedalsk.